Goddag. Jeg hedder Peter Palshøj. Jeg er generalsekretær for det nordiske samarbejde mellem Socialdemokraterne og fagbevægelsen. Vi har et tæt og nært samarbejde. Og for det samarbejde kender jeg Eero Heinäluoma og de finske socialdemokrater. Finland står over for et vigtigt valg. Spørgsmålet er, hvad der nu skal være retningen for de næste skridt i Finlands udvikling. I Europa og i Norden er der stor beundring for den store indsats, som er gjort gennem de sidste mange år for at skabe tusinder af nye jobs og en moderne økonomi i Finland. Nu handler det om, hvad der skal være retningen for de næste skridt i Finlands udvikling. Nu handler det om at få skabt mange flere arbejdspladser, at få flere ledige hænder i arbejde, også inden for velfærden. Nu handler det om at få skabt bedre kvalitet i børnenes liv og i de ældres liv. Det kan kun blive til virkelighed, hvis Socialdemokraterne står stærkt. Det er erfaringen i hele Norden og i Europa. Jeg har lært Eero Heinäluoma at kende som en moderne politisk leder, der tager udgangspunkt i værdier som tryghed, retfærdighed og lige muligheder for alle. Og det gør Eero Heinäluoma med engagement, med den nødvendige målrettethed og med klogskab. Derfor er det vigtigt, at det bliver Eero Heinäluoma og Socialdemokraterne, som står i spidsen for Finland. Og derfor er det vigtigt, at du stemmer ved riksdagsvalget. Vi har alle et ansvar for demokratiet i vores lande. Nogen spørger sig selv, om det nytter noget at stemme. Men det gør det. Når du stemmer, så er du med til at bestemme retningen for Finlands fremtid. Du har brug for demokratiet, og demokratiet har brug for, at du stemmer ved dette valg.